Jeg vil bare lige sige, at vi får lavet live-optagelse her i aften, og der kan man godt høre publikum. Så det vil være rigtig fedt, hvis I bare giver fucking meget gas, ligesom vi har gjort den til nu. Det her nummer, det er sådan et nummer, vi har et fit til, og så er der data til, og er det vildt til. Giv noget. Give me some motherfucking name. Thank you.